Den saksiske spor er interessant også, og det kunne, men vi kan jo ikke nå det hele. Men for eksempel det der med det saksiske spor fra bygning 7 er 18 sekunder langt. Apropos, der er blevet snakket om eksplosioner og alt muligt, men det tager altså kun lidt over 6 sekunder for bygningen at komme hele vejen ned. Og det ser jeg som tegn på, at der jo foregår ting og sager i bygningen, inden den begynder at kollapse. Altså det er gradvist, at først så svækker man strukturen, og så derefter kommer den først til sidst. Historien til seismiske spor, som blev målt i noget, der hedder Palisades, Columbia University har en seismisk station, som ligger 60 meter derfra, har der de første seismiske signaler, der blev offentliggjort derfra, viser i og for sig, at man kan se, jo, det er det, man bliver brugt faktisk, at de har brugt til at, at måle kollapstiden for de to tårne, som jeg ikke kommer ind på her. Fordi der kan man se, at de første store fragmenter faktisk rammer der. Men de seismiske spor er også ret lange der. Det er betydeligt sværere at se eksplosionen, fordi de foregår op i toppen af tårnet. Og det kan jeg faktisk ikke huske, hvordan det kommer til. Men jeg ved, at man bruger det seismiske spor til at bestemme, hvornår de første fragmenter rammer ud. Ja, Jørgen er nede til venstre. Hej, jeg hedder Troels. Jeg læser globale studier, og jeg synes også kigge lidt på den økonomiske side af de ting, der ikke helt stemmer i forhold til den officielle forklaring. Okay, kan jeg høre mig så? Der er blevet lavet nogle handler på børsen i New York, som blev foretaget lige umiddelbart inden angrebet, hvor der blev spillet for altså flere hundrede millioner dollar på, at flyselskaber vil falde i værdi, for eksempel. Put-up. Og det vil sige, at de her firmaer... Inger til? Det, der hedder put-options. Ja, altså, man spekulerer i, at aktierne vil falde. Ja. Men der er nogle af pengene, der aldrig er blevet hentet. Og, og så har man... det har været genstand. Det, der blev fortalt her, det er nogle put-options. Folk har spekuleret på børsen i de her ting. Men så har man undersøgt med en parlamentarisk kommission, og den er kommet til den konklusion, at der ikke kan påvises nogen forbindelse mellem Osama bin Laden og de ventilerfirmaer, som har foretaget de her handler, så kan der umuligt være tale om en bevidst forbindelse. Ja? Det er ikke fordi, jeg betvivler noget som helst. Jeg er vældig imponeret, men jeg undrer mig over, ham her, Larry Silverstein, der øjensynligt skulle have bedt brandfolkene om at kunne altså rive ned. Skulle det så være noget, han bad dem om, efter det hele er sket, og skulle bygning 7 så være blevet, hvad skal man sige, udstyret med sprængstof efterfølgende? Kan du? Altså, du kan ikke nå at ringe efter 30-40 mand, og så vil hente tegningerne og begynde at spekulere over, hvordan det skal komme ind om formiddagen. Nej. Flere måneder er den kvalitet at få. Men det var en udtalelse, han kom med et år efter. Ja, ved siden af, til højre. I sammenhæng med det her, kom til at tænke på, hvis det var planlagt, og det måde, du siger, det tager altså et halvt år at planlægge, hvordan kunne de have sat alle de ting op? Kunne det måske have været gjort af terrorister? Altså, bygning 7 var, som jeg fortalte i starten af huset, en hel masse både Pentagon, Secret Service, CIA, Security and Exchange Commission. Det var en høj sikkerhedsbevogtet bygning. For at komme ind der, så skal der være gode venner med portene. Det gælder i altså også med de to tårne, hvor man skærpede sikkerheden helt gevaldigt efter bombeattentatet i 1993. Så det handler om at have gode forbindelser. Jeg er på fløjen der. Hvis det her nu var en stunt, som du tilsynligvis lægger op det til at være, ikke særlig pænt lavet, jo. Det må man sige. Altså, der er jo mange, der sætter spørgsmål ved det. Det ligner jo lort. Det er jo control demolitions, det kan vi alle sammen sige. Også dem, der aldrig har sett bilder for. Men har du nogen idé om, hvem der kunne stå bag det her? Jeg synes, det er, jeg må indrømme, jeg synes, det er ingeniørmæssigt mesterværk. Er man jo tre? Ja, det synes jeg. Eller illusionsnummer. Det er jo live. Du river tre bygninger ned for øjnene af en milliard mennesker, og der er ikke nogen, der opdager det. Ikke nogen, der opdager det. Hvad? Jeg tror, det er.
der er ikke noget derovre. Der gik der 5 år før, der nok er blevet at tænke over det her. Nej, folk står og råber for at der var det. Ja. Så gør man i væg. Det er meget indstående. Ja. Bygningen, den var den, var evakueret. Ja, bygning 7 var fuldstændig evakueret på det tidspunkt. Kontorpersonale var ude arbejde kl. 10. Og den sidste brandmand forlod bygningen kl. 12. Der døde ikke noget menneske, vi ser på langt. Vi står den anden side, du har holdt hånden. Ja. Hvordan kan det være, at der skal mindst op til 1000 mand til at planlægge det her i 6 måneder? Er der ikke nogen, der har snakket over sig, og hvis børsen også har været spekuleret på børsen, og der er nogle uge, Jo, altså, nej, der skal ikke 1000 mand til planlægge det. Der skal meget få mennesker til planlægge det. Men det er rigtigt, der skal selvfølgelig mange mennesker til at udføre det. Og jeg har snakket med militære folk om det her, de siger, at det foregår på den måde, det der hedder compartmentalization. Altså, du har forskellige grupper kørende rundt, de ved ikke nødvendigvis, hvad de laver. Og der var for eksempel renovering, verdenshistoriens største renovering af elevatorskakterne. I de to tårne begyndte i marts 2001, og der har de der gået og renoveret de der elevatorskakter, hvad de har lavet, eller de har smået et eller andet på, som de har fået at vide var maling, og så var det måske meget specielt maling, det ved jeg ikke. Men det er et spørgsmål, jeg får igen og igen. Altså alle de der mennesker, som har været med til det der, de bliver også beruset en gang imellem jo, og der kommer op og skændes med konen, og altså er der ikke nogen, der snakker over sig? Jo, det kan det godt være. Jeg plejer at svare, for det første, hvor vil du gå hen? Hvis du gik op på New York, altså, og så kan man spørge, hvornår hørte du første gang om bygning 7? Ja, det gjorde jeg for 2 timer siden. Nå, er du så sikker på, at hvis der var nogen, der havde snakket over, så ville vi også have hørt om det? Hvis du går op på New York Times og siger, at det var mig, der trykkede på knappen, så kan du godt være sikker på, at de lige låser døren og ringer til FBI. Og jeg tror personligt, men det er sådan, jeg tror ikke, der vil stå på lydeligavisen. Hvornår hørte du først om bygning 7, når jeg så spørger dig helt personligt? Jamen, det gør jeg i dag. Ja, okay. Så kan det, så vil jeg sige, altså det må blive anledning til eftertænksomhed. Så er der måske nogle andre ting, vi heller kan høre. Men jeg vil sige, at det vil være meget dårligt for helbredet at begynde at snakke over sig i de omstændigheder. Og hvis man har slået 3.000 mennesker ihjel, så vil det heller ikke være nogen god strategi. Hvis man er grebet af dårlig samvittighed, så tror jeg som sagt ikke, at man kommer så langt, fordi det fuldstændig afgørende punkt her, det er pressen. Og det gælder også på dansk. Hvad med børsen? Ja. Hvad med de uregelmæssigheder i børsen? Undskyld, ja. Hvad med de uregelmæssigheder i børsen? I børsen? Ja. Jamen det er helt offentligt. Ja, der er ikke det. Men der må være nogen, der må have vidst et eller andet, så de har... Ja. Og det har været genstand for en parlamentarisk undersøgelse. Ja. Og den mundede ud i den konklusion, at der ikke kunne påvises nogen forbindelse mellem de mennesker, der havde spekuleret og Osama bin Laden. Så kunne der umuligt være tale om, hvad hedder det, forholdet, hvad hedder det, når man skal ind, når man kender. Insider trading, ja. Og nogle af pengene er ikke hentet. De er ikke indkasseret bevidst. Det var gennem Deutsche Bank. Det var meget indviklet med det, der foregår. Det har været genstand for nogen, der synes, fuldstændig offentligt. Der er ikke noget, der bliver skyldt igen. Altså, hvis det er noget, Peter, med hvad der skal ske fremover, så synes jeg, at vi ikke skal gøre noget. Vi tager de spørgsmål med fanden.